Glædelig 3. december. I dag vil jeg fortælle jer, hvordan det er at have Rasmus som fodboldtræner. Og hans fantastiske kampgejst. Kom så, dreng. Jeg ved godt, vi har tabt mange kampe før, men den her, den vinder vi. Kom så! Kom så, dreng. I vinder den her kamp. Kom igen, dreng. Stærkere forsvar næste gang. Skal jeg sætte den godt? Ja. Dreng, vi er kun bagud 5 mål, men vi kan godt stadig vinde. Kom så! Og det er derfor, det er så rart at have Rasmus som fodboldtræner, fordi at han fortsætter med at hæppe, selvom vi taber hele tiden, så er han der. Og jeg mener aldrig, uanset hvor håbløst det er.